De var på skærmen sidste efterår, og fra i morgen aften er de her igen, modellerne. Få et kort resume over seriens første 12 episoder lige om lidt. Vi kunne selvfølgelig fremstille en deodorant, der kun er effektiv. Men det vil din hud sikkert ikke bryde sig om. Nivea deodorant er effektiv, men indeholder samtidig Niveas specielle hudplejekompleks. Det gør den så blød og mild, at den plejer din hud hver dag. Nivea Deo, deodoranten, der også plejer din hud. Nivea butikskonkurrence. Take 7. OK, cut. Tak skal I have. Solgryn kan sagtens nydes i små portioner. Så vi nøjes med et par sekunder her. Det bliver hele tiden bedre. Nu kan Nykredit kernekunder også tage en forsikring. Det forstås landet over. En forsikring for bo, indbo og hus. Det er helt fint. Og så dækker han lige, hvad han skal. Og så er der jo stadig alle de andre fordele. Nej, de er ikke så dårlige at være. Kernekunde i Nykredit. Man får 10% på bidraget. Og så er der 50% rabat på lånesæskebyret. Det er klippet fast. Og så er der gratis kursovervågning. Som gør, at vi tjejekryger kan slå til, lige når renten er bedst. Og så får man jo bedre råd til at spille galt. Det bliver hele tiden bedre. Ring 98 15 2000 og kom nærmere til kernen. Du, Benny. Hvor mange bøfsandwich har du spist i dag? Kun to. Tre. Og en liter cola, ikke? Tror du ikke, det er derfor, du føler dig lidt oppustet? Tykmælk, det er jo ikke lige dig, vel, Benny? Det er noget for gravide kvinder, ikke? Men kender du kulturer? Så kom lige her. Kulturer, Benny, det holder din mave i orden, så du ikke føler dig oppustet. Ved du, hvor du kan få det? Du kan få det lige her. Kulturer er en hel serie sunde produkter. Spis dem hver dag. Det er godt for din mave. Den skønne duft af sommer. En blød brise af friske blomster og vild græs. Nu får Bamseline. En ny, dejlig duft og blødhed. Blomstereng. Det nye skyllemiddel fra Bamseline. Vi har taget det bedste fra naturen og kun tilsat vort navn, Rynkeby. You can feel it. Glæd dig til den nye Gillette Sensor XL for Women. Mærk, hvordan det bløde gummigreb sikrer, at barbermaskinen ikke smutter, selvom din hånd er våd. Foran bladene sidder bløde mikrolameller, der beskytter din hud og nænsomt løfter hårene. De fjedermonterede dobbeltblade giver dig en glat og sikker Gillette barbering. You can feel it. Den nye Sensor XL for Women. Prøv også Satin Care, Gillettes fugtgivende barbergelé til kvinder. Gyld. Ja, man har vel smag. Why do birds suddenly appear every time you are near? Kolibri fra Killemus. In the world of high-definition color, a new film is born. Agfa Futura Film. High-definition color gives it powerful and lively color, putting Agfa Futura in the forefront of the advanced photo system. Agfa Futura. High-definition color in the advanced photo system. Hoda, hvor er du? Hoda? Nå, så er det her, du gemmer dig, hva'? Nå. Oh.
lykkedes os at skaffe kyllinger nok til vores nye tilbud, McChicken, til kun 15,75. Men det har ikke været let. Jeg skulle hilse og sige, at nu optræder de danske EM-spillere på Fortuna-lodderne. For en tier kan du score op til 25.000. Score. Meget morsomt. Den første pålidelige valgprognose er netop kommet fra Israel. Den giver premierminister Simon Peres et meget snært forspring på 1% i forhold til højrefløjen. Se mere i nyhederne kl. 22.